Nå, klokken er 10 om aftenen, og vi har været svinende heldige, at vi har fundet et lille bitte hotel, der gad at tage imod os. Vi har kørt 2 kilometer fra den tankstation, hvor vi stod under halvtag og ventede, men det væltede ned, og vi var nødt til at komme afsted for at komme på hotellet, inden de lukkede. Så nu er alt mit tøj drivvådt. Jeg håber eddermame det når at tørre til i morgen, ellers så er det bare noget skidt. Nå, men her ser jo fornuftigt og rent ud. Der kommer min cykelven. Jeg vil gerne have, bare lige, jeg synes, at du skal sige til kameraet, og i øvrigt til vores venner derhjemme. Hvordan du havde det i dag? Lars har fandme kørt godt i dag. Jamen, hvordan havde du det? Hold kæft, han har kørt stærkt i dag. Kunne du følge med? Han kørte stærkt. Det gjorde han. Det er så fedt, når jeg får sådan en oplevelse. Det kan jeg leve på i de næste 5 dage. Prøv at høre, det her det er ualmindeligt gæst.